Hej, jeg kommer fra Team Rynkeby Aalborgs servicehold, og jeg vil gerne med denne video vise, hvorledes man kan oprette en personlig profil på hjemmesiden Endomondo. Det er en hjemmeside, der kan bruges til at logge ens træningsture, og så udveksle disse data med sine holdkammerater, samt eventuelt deltage i nogle uforpligtende holdkonkurrencer, hvor man for eksempel konkurrerer om at køre flest kilometer. Fremgangsmåden er, at man går ind på Endomondo hjemmesiden, hvor vi kan se stien her. Og så kan man taste på denne grønne knap for at oprette en profil, og som det fremgår, så er det helt gratis. For at oprette en profil, så skal man angive sin mailadresse, Rebild Bakke i modvind, det kan ikke anbefales, og et password, og sit navn. Skal acceptere betingelserne, og så klik opret. Hvis man har en Facebook profil, så har man mulighed for at allerede nu søge, om man har nogle venner, som allerede benytter sig af Endomondo. Men ellers så, hvis man klikker ind på sin mailkonto, så har Endomondo allerede sendt en velkommen eller sådan en tilmeldingsmail til den mailadresse, som man brugte i forbindelse med oprettelsen af sin profil. Vi kan se, at den ligger lige her. Hvis jeg klikker på den, så ligger der en hyperlink, som man lige skal klikke på, for at komme ind og acceptere sin profiloprettelse. Herinde kan man så supplere sin profil med diverse oplysninger. Man bør uploade et billede af sig selv, så ens holdkammerater kan genkende en. Man kan højde systemet og beregne retvisende kalorieforbrug for ens træningsindsats. Man skal angive køn, hvornår man er født, så fremdeles. Så vil jeg anbefale, at man ligeledes går op under indstillinger. Og her er det især det faneblad her, der hedder synlighed, hvor man bør opsætte sin profil således, at det kun er ens venner, som kan følge med i de træningsture, som man foretager. Men ellers så er det her, der skulle til for at oprette en profil på Endomondo. Efterfølgende så kan man downloade en app til sin mobiltelefon, hvis man har en mobil, der har indbygget GPS. Fordi så kan man bruge mobilen til at registrere sine cykelture. Alternativt så kan man manuelt oprette sin ture, hvor man angiver, hvor mange kilometer og hvor lang tid man har brugt på at køre denne tur. Og sidste mulighed er, at man kan, hvis man har en Garmin cykelcomputer, så kan man også uploade filerne direkte herinde på Endomondo.